Velkommen til denne videoguide fra billigbredbånd.nu, hvor du vil lære at vælge det rigtige bredbånd på under 7 minutter. Lad os starte med at kigge på, hvilke bredbåndsteknologier der findes på markedet. Der findes grundlæggende 4 forskellige teknologier, hvorfra du kan få bredbånd på det danske marked. De 2 mest udbredte er lige pt. Coax og XDSL. Coax, det er bredbånd via dit tv-antennestik. Og med Coax kan du få hastigheder helt op til 500 megabit per sekund. XDSL er bredbånd via dit telefonstik, og X'et i XDSL kan både stå for A og V, altså ADSL og VDSL. ADSL er den gamle teknologi, og VDSL er den teknologi, vi bruger i dag. Med XDSL kan du få bredbånd op til 150 megabit per sekund. Fiber, det er selvfølgelig bredbånd via fibernettet, og med fibernet kan du opnå hastigheder helt op til 1000 megabit per sekund. Den sidste teknologi på vores liste er mobilt bredbånd. Og med mobil bredbånd kan du få hastigheder helt op til 150 megabit per sekund. Når vi snakker om mobil bredbånd og til dels også XDSL, så er det dog vigtigt at understrege, at hastigheden kan variere meget alt efter hvor du bor og hvor mange andre som bruger nettet på samme tid som dig. I praksis så vil det sige, at en person som for eksempel bor i udkanten af Aarhus, måske kun kan opnå 25 megabit per sekund med mobil bredbånd, mens en som bor i centrum af Aarhus kan opnå helt op til 100 megabit per sekund. Hastighederne ved Coax kan også variere, dog ikke lige så meget som ved XDSL og mobil bredbånd. Husk desuden på, at bredbånd via Coax ikke forudsætter, at du har en tv-pakke hos en given tv-udbyder. Du kan sagtens få bredbånd via dit tv-antennestik uden at have en tv-pakke hos en tv-udbyder. De mest stabile bredbåndsteknologier er Coax og fiber, hvor du ofte får en form for hastighedsgaranti. Coax og fiber er dog til gengæld typisk en smule dyrere end XDSL og mobil bredbånd. Valget af teknologi afhænger i høj grad af, hvad der er tilgængeligt i dit hjem. Men det afhænger også af, hvad du og din familie har af behov. Lad os prøve at se på, hvilke behov de forskellige hastigheder de dækker. Lad os starte med 15-30 megabit. 15-30 megabit, det er nok, hvis I er 1-3 personer i husstanden. Det er nok til, at I på samme tid kan tjekke e-mails og surfe på nettet. I kan også streame musik og se videoer på f.eks. YouTube på samme tid, uden at I vil opleve problemer med, at der ikke er båndbredde nok. I kan også streame film i HD på f.eks. Netflix. I skal dog være opmærksom på, at hvis I er flere, som sidder og streamer film i HD på samme tid, eller der bare er en, som sidder og bruger internettet til noget datakrævende, mens den anden streamer i HD, så vil I sandsynligvis opleve, at internetforbindelsen ikke er hurtig nok. Lad os prøve at kigge på en lidt hurtigere hastighedsgruppe, nemlig 30-50 megabit. 30-50 megabit, det er en rigtig god grundlæggende hastighedsgruppe for de fleste familier. Denne hastighed kan bære, at 4-5 personer i husstanden tjekker e-mail, surfer, streamer musik og video og endda streamer film på samme tid. Hastigheden egner sig også rigtig godt til online gaming, da den sikrer, at dine spil ikke vil lagge. Derudover er hastigheden rigtig godt, hvis du arbejder hjemme via VPN, da den sikrer, at du hurtigt kan downloade og uploade forskellige store filer. Alt i alt er denne hastighedsgruppe den hastighed, vi anbefaler til den gennemsnitlige danske familie. Lad os prøve at se på hastigheder over 50 megabit per sekund. Denne hastighedsgruppe er til husstande, hvor der er mere end 5 personer i husstanden. Du kan alt det samme, som du kunne med de forrige hastighedsgrupper. Derudover så kan man sige, at denne hastighedsgruppe den er nok til små virksomheder, og for de fleste familier vil denne hastighedsgruppe derfor være mere, end de egentlig har brug for. Vi har nu fået afdækket, hvilke behov de forskellige hastighedsgrupper de dækker, og du kan sandsynligvis selv plotte dig ind på en af hastighedsgrupperne, så du nu ved, hvilken hastighed som du og din familie har brug for. Lad os gå videre til et par vigtige pointer omkring prisen. Når du kigger på prisen, så er det vigtigt, at du altid kigger på prisen for de første 6 måneder. På den måde så undgår du ubehagelige overraskelser, som hvis prisen for eksempel skulle stige efter de første 4 måneder. Ved at kigge på prisen for de første 6 måneder, så vil diverse gebyrer og prisstigninger være indregnet, og du vil have et reelt grundlag for at kunne sammenligne priser på tværs af udbydere. De fleste udbydere har en binding på 6 måneder, men der findes også udbydere, som slet ikke har en bindingsperiode.
Ligegyldigt hvad, så bør du aldrig binde dig en mere end 6 måneder. Alt andet er ikke normalt. Du skal desuden passe på med at stole blindt på gode tilbud. Gode tilbud går ofte ud på, at du får en god pris i starten, og så stiger prisen efterfølgende. Hvis man ser på prisen på et godt tilbud over 6 måneder, kan den således være den samme eller ligefrem højere end normalprisen. Husk derfor altid at regne ud, at du kommer til at betale over 6 måneder, inden du siger ja til et godt tilbud. Du skal huske at tjekke det med småt, specielt i forhold til hastigheden. De fleste udbydere reklamerer nemlig med en maksimal hastighed, som du vil kunne opnå med det produkt, du køber. Realiteten er dog, at gennemsnitshastigheden på de fleste produkter er lavere end den reklamerede hastighed, og det skal du altså være opmærksom på, når du køber bredbånd. Det eneste tidspunkt, hvor du kan regne med at få den hastighed, som der reklameres med, er hvis der er hastighedsgaranti. Det er typisk tilfældet ved fiber eller coax. Du skulle nu være godt klædt på til at gå ud og købe bredbånd til dig selv og din familie. Vi siger tak, fordi du kiggede med.